folk de kommer i parti, når det er sådan rigtig syder og koger og brænder, så får dem til at sætte sig over for hinanden. Og så først er det den enes tur, hvor den ene siger, hvad vedkommende har på hjerte. Og når vedkommende har sagt nogle sætninger, så stopper vedkommende, og så skal den anden gentage, hvad det var, vedkommende hørte. Nogle par, jeg arbejder med, de er så meget i konflikt, så de slet ikke kan høre hinanden. Så vi skal ned bare på et sætningsplan. Når jeg kører i bilen om morgenen, stop, hvad jeg hørte om at sige. Når jeg kører i bilen, ja, hvad var det, du sagde? Når jeg kører bil om morgenen, okay, når han kører i bilen om morgenen, helt derned skal vi ned. Men så bliver det bedre. Og når den ene har ligesom sagt, hvad vedkommende gerne vil, og er forstået af den anden, virkelig føler sig forstået, fordi vedkommende har været tvunget til at skulle tage stilling til alt, hvad vedkommende sagde, lige så præcis som det var. Og hvis den første her sagde, nej, det var ikke lige præcis sådan der, så kan vedkommende korrigere og sige, jamen nej, det var sådan der, når jeg kørte i bilen om morgenen ud af indkørselen. Ah, det er ud af indkørselen, ikke? Når den er færdig, så bytter vi rundt, så er den andens tur til at tale, og den første her skal forstå. Og det er super effektivt. Så på den måde der, så gør jeg jo ingenting. Jeg sidder bare der som en tredje person, der stopper diskussionen, og der får dem til at tale sammen, at kommunikere sammen. Det er mit job som parterapeut. Så det er ikke noget med dagligpiller i, eller graven i fortiden osv. Overhovedet ikke. Slet ikke. Nogle par er det faktisk således, at jeg hver anden uge, der ser jeg den i parterapi, og så de modsatte uger, der kommer det individuelt hos mig. Og der får vi arbejde med deres overbevisninger, deres holdninger, deres indstillinger osv. Kigge på, der er måske noget barndomsting og sager, der er noget, nogle ting, der også måske på arbejde eller med børnene, der plager den. Og det arbejder vi så med der, individuelt.